Hej, her er biltesteren og den nye Ford F-150, og som du kan se, så ja, den er lidt beskidt, men det er egentlig bare fordi, jeg har haft den ude på den anden side af almindelig vej, bare sådan lige for at mærke, hvordan den gør det offroad. Ikke noget vildt og voldsomt, bare fordi den kan, og fordi den skal. Og hvordan det er gået, det vender jeg tilbage til. Det kan måske for nogen synes en smule overkill at drøne rundt i den bil, der i hvert fald set gennem europæiske briller, må betegnes som værende Fords sorte får med den her store, bullerne V8-motor. Specielt set i lyset af, at FN's klimapanel jo forleden udsendte en ret så alarmerende rapport, hvor eksperterne jo nærmest konkluderer, at hvis ikke der sker noget drastisk nu, så går verden under om få år. Men nu er jeg jo ikke ekspert i hverken det ene eller det andet. Jeg er bare... Ja, hvad er jeg egentlig? Jeg er sådan en, der tester nogle biler og fortæller lidt om det til dig, der gider at se det. Og dem er der alligevel nogle stykker af på de forskellige kanaler efterhånden. 50.000 rundede vi forleden. Mange tak for det, for uden dig, så var biltesteren jo nul og niks. Men det, jeg vil sige med det her eksperthalløje, det er, at jeg tror egentlig ikke, det er ret meget, vi hver især skal gøre for at rette op på den her klimakrise, som jo, og det er indiskutabelt, er her. Om det så handler om at gøre alle biler elektrificeret, det ved jeg ikke. Og hvem gør i bund og grund det? Den her 5 liters 8-cylindret F-150 er så politisk ukorrekt, som den overhovedet kan blive for tiden. Men da en af vores mange følgere forleden fortalte mig, at han har importeret lige præcis den her, fordi han bare ville have en 8-cylindret F-150, og samtidig spurgte, om jeg måske kunne være interesseret i at låne den til en video, så sagde jeg alligevel pænt ja tak. Og jeg holder lige ind her en gang og fortæller dig lidt om, hvordan han har gjort, og hvordan den er rent prismæssigt. Jeg har papirerne lige her. Han har givet for bilen her 500.570 kroner. Så kommer der nogle penge til levering. Det er 6.000, der er noget syn og nummerplade til et par tusind. Og så kommer det springende punkt, som er der, hvor rigtig mange står af, fordi at de er bange for, hvad skat nu kan finde på. Registreringsafgiften. Vi hører jo masser af historier om, at folk har begivet sig ud i at importere en bil fra udlandet og fået den hjem, og så er registreringsafgiften alt for høj. Men den her, og hold nu fast, den har en registreringsafgift på 47.000 kroner. Skaldet 47.000 kroner i afgift for en super lækker 8-cylindret pickup truck. Er det ikke bare med at komme i gang, hvis du er erhvervsdrivende altså? Hvis nu, at du er privatperson og vil importere den til Danmark, så er reglerne noget mere bøvlet. Og der kommer selvfølgelig så også bagsæder i, men der havner prisen altså noget højere, og det vender jeg tilbage til, for det har vi selvfølgelig fået skat til at regne lidt på. Der er ikke noget at sige til, at F-150 er USA's mest solgte bil. For hulen, hvor er den bare fed. Masser af motorvejskørsel har jeg haft i den. Jeg har været en tur i København forleden dag. 600 km alt i alt med et gennemsnitsforbrug på 10 km literen. Og der har jeg altså holdt de her 110-130 km i timen. Der er sindssygt meget sædekomfort. Jeg sidder drønhamrende godt i det her førersæde. Der er massage i sædet. Nej, det er ikke noget, der på nogen måde erstatter en rigtig massør, men det er der. Der er køling og varme i sædet. Jeg har varme i rattet. Jeg har 19 højttalere fra et super lækkert B&O-anlæg. Det er bare afsted. Jeg har også haft en dag med nogle kilo på ladet og trailer på trækkrogen. 600 kilo mørtel fik jeg på ladet, og det er jo altid godt med noget belastning på en bladfjeder pickup. 3500 kilo på krogen. Her smed vi en stor cargo-trailer på med et par ton cement i, og så var det ellers bare afsted med den højst tilladte vægt herhjemme. Den tager nogle omdrejninger, når den får noget pedal, og det er så fedt at mærke det her rygtegear, når jeg har mere end de her 4 tons at slæbe rundt med. Komforten fra motorvejsturen til København kommer sådan lidt igen, når jeg trækker afsted med traileren. Jeg mærker godt nok, at jeg har mange kilo på, men det er på en super behagelig måde. Altså helt uden de her sejlende, gyngende ryg, de godt kan give, når man trækker afsted med mange kilo på og efter en pickup. Og så sluger den i den grad noget brændstof, når den har de her plus 4 tons med. Efter 147 km kørsel, så nu kommer der lige en traktor her, ham skal vi lige passe på. Altså, efter 147 km kørsel med de her plus 4 tons på, der hedder mit gennemsnitlige forbrug 5,1. Og se så lige her engang med et enkelt tryk på en knap. Så forsvinder gearstangen, og hvorfor gør den så det, spørger du måske. Jo, det er fordi, jeg kan lave et arbejdsbord her af det her brede midterarmlæn, så jeg kan sidde her og passe mine ting, hvis det er det, jeg har lyst til. Det her system med, at gearstangen forsvinder ned i konsollen, det virker selvfølgelig kun, når bilen den holder stille, det er klart. Så vender jeg lige tilbage til sæderne en gang mere, fordi der er så fed en feature i det her sæde, at det fortjener noget mere omtale. Med et enkelt tryk på en knap herovre i siden, så kan sædet
både her og i passagersiden lægges ned, så det ligger fuldstændig plan. Det betyder, at både jeg og min medpassager kan få os et velfortjent hvil, inden turen den går videre. Og prøv lige at se her engang. Vinduesåbning til hunden. Hvor fedt er det lige? Manfred, han gider det i hvert fald godt. Kom, Manfred! Manfred! Der var du! Du kan ikke komme ud til os. Nej, gå du bare ind igen. Ja, sådan. Ja. Det er anstrengende sådan at være filmstjerne. Skulle jeg hilse sige fra ham. Og F-150 bliver ved med at imponere med en masse fede features. For eksempel her omsider et strømmodtag. Trykker jeg på knappen her, så starter jeg en generator på op til 2000 watt. Og det er rigtig smart til de håndværkere, der stadig sværger til værktøj uden batteri. Og dem er der alligevel nogle stykker af. Altså dem, der helst vil have værktøj med kabel og stik. Det er for eksempel en stiksav, en boremaskine, en skruemaskine, en vinkelsliber. Ja, sågar en vaskemaskine kan den her vist trække. Og skal jeg op i ladet, så er der selvfølgelig også tænkt på, hvordan jeg kommer det. For heromme, der sidder der et lille trappetrin, og så tænker du måske, skal du op og balancere på det der, uden at kan holde ved nogen steder? Nej, det skal jeg ikke, for det er en amerikaner, så er der selvfølgelig tænkt på tingene. Herover sidder der et håndtag, og så er det ellers bare op i ladet. Nå, nu er den selvfølgelig en rigtig badass drønner af et køretøj, så den har selvfølgelig også været en tur ude i let terræn. Ikke noget vildt og voldsomt, men bare sådan lige for at prøve. Og ja, lad mig sige det på den måde, at den behøver ikke engang at komme i firehjulstræk for at køre igennem det vandhul, du ser på billederne her. Jeg er gået hen og blevet en smule forelsket i Ford F-150. 555.000 kroner som papegøjepladebil. Det er altså ikke helt tosset, synes jeg. Nå jo, det var noget med, at vi jo har bedt skat om at regne på, hvad den skal koste, hvis den skal på hvide plader, altså med bagsæder og hele muligheden. Hvad tror du, skat har regnet sig frem til, at den skal koste? Ja, den er svær, ikke også? Fordi man ved aldrig helt med skat. 1,2 millioner kroner, alt i alt. Go for it, soccer mom!